Nu skal vi til noget, som er virkelig lakrids. Italienske mor, jakkespecialist. Jeg står i en sibirisk håndplukket dunjakke. Jeg ved godt, det er lidt billigt købt det her, men den er eddermame dejlig at have på den her. Der er alcantara på lommerne og ned af lynlåsen. Kort jakke, og den sidder fantastisk. Et andet take for mor er hybridjakken. Samme princip med dun på front og på ryggen, og så er der stræk på ærmet. En lidt anderledes er på den lidt længere jakke herfra, det er lidt mere sådan business model. Den kan dække en jakke, hornknapper. Den er absolut ikke forkert, den her.